Men da jeg bad for gudstjenesten, og der oplevede jeg bare sådan, at Gud havde talt til mig om nogle ting, vi vil komme til at opleve i dag. Og det er ligesom, om jeg oplevede bare, at sådan kundskabsord, det er jo sådan, det kan han fortæller også til, hvordan han oplevede det på sin krop. Og jeg oplevede også det her sådan meget bogstaveligt med, at der kom sådan en tristhed ind over. Og jeg vidste godt, det ikke var mig selv. Så derfor tænkte jeg det samme, Gud, der er noget, du vil vise mig, som du ønsker at gøre i dag. Og når jeg ved, at han viser mig tristhed som modighed, så ved jeg, at han netop vil gøre det modsatte. Så ved jeg, at han ønsker, at dem, som er der, hvor de er triste, måske er såret, strammet, der ønsker han at genoprette fuldt ud. Der ønsker han at komme og iklæde jer en ny dragt. Bibelen tjener forskellige klædninger. Den første klædning, det er frelsens klæder. Men så er der forskellige dragter, vi iklæder, så vi kan afklæde os. Og den her sørgedragt, som han også minder mig om, den kan du tage af i dag. Og så kan du iklæde hans festdragt, iklæde hans klæde. Og det tror jeg, han vil gøre i dag, hvis du vil række ud og tage imod det. Så vil du opleve, at den her sår og skrammer, som man ikke der i meget lang tid, de vil slippe dig i dag. Så lad ham bare få lov til at gøre det. Og så har vi jo gennem en tid talt om Esajas 60, rejs dig op i lys. Vi taler om, hvem vi er i Jesus. Og sidste søndag talte jeg alene om velsignelserne, og hvor også det ende på det modsatte. Og i dag vil jeg godt tale lidt om, hvordan vi er med til at gribe de her velsignelser. Og sige farvel og tak til forventelserne. Og jeg ved ikke, om der er trakter, men jeg ved ikke, om du ved, at der faktisk også er bøger i himlen. Der står en livsbog. Og hvordan kommer man til at stå i livsbog? Det er sådan set meget enkelt, for det står i Romerne 10:9, der står sådan her. Hvis du med din mund bekender, at Jesus er Herre, og i dit hjerte tror, at Gud har oprejst ham fra de døde, så skal du frelses. For ved hjertet tror man til retfærdighed, og med munden bekender man til frelse. Og så lidt senere står der så, for enhver, som påkalder Herrens navn, skal frelses. Og det der skal til, så bliver dit navn indskrevet i livets bog. Så det handler om at tage imod, og det handler om at komme i den her bog. Og der er munden en rigtig væsentlig del af det. Det kan godt være, hvis der står, hvis du bliver din mund bekender, så munden er en væsentlig del af det her, med at tage imod det, som Gud han har bragt til veje. Der er noget i det her med at sige, at bekende og at tale ud. Simpelthen at tungen, det er den, der forløser i den åndelige verden. Sætter den åndelige verden i bevægelse, kan man også godt sige. Og det her, det er altså spilleregler i, ikke i den, ja det kan det jo komme til at blive, men det er spilleregler i den åndelige verden, vi taler om. Det er sådan, Guds rige fungerer. Og så tænker man måske, jamen det er jo himlen, men Jesus han siger jo netop, der hvor I er, der er Guds rige kommet nær. Og det er det ved, at vi kan bringe Guds rige nær, også ved, at vi bekender de ord, som vores far siger, det kommer meget mere ind på. Et hvert sted, vi sætter vores fod, der er Guds rige nær, fordi Jesus han er i dig og mig. Og det manifesteres ved, som Bibelen siger det her, for eksempel i 2. Korinther 4:13. Da vi har den troens ånd, der står skrevet om, jeg troede, derfor talte jeg, så tror vi, og det fortæller vi også. Har vi troens ånd? Ja. Har du troens ånd? Har du Helligånden? Så har du troens ånd. Han har alt tro jo. Så når han bor i dig, så har du tro. Så vi har troens ånd. Og Gud han talte, der blev lys. Han gjorde mange andre ting, men han talte, så kom lyset. Og vi gør ligesom vores far. Ikke fordi vi skal til at skabe jorden, det har han gjort, men vi har blevet sat på jorden til at virke og få det til at fungere ved at gøre ligesom vores far. Vi tror på det, han har sagt, og vi siger det, og vi handler på det. Romerne 10:8 siger sådan her, ordet er der nær i din mund og i dit hjerte. Og det er ordet af troens ord, som vi prædiker. Det er der nær i dit hjerte og i din mund. Hvis du har sørget for at fylde op med det. Hvis det er det, der strømmer over, når du står i forskellige livssituationer. Jeg har fået lov Jens til at lige fortælle, hvad han sagde til mig i går. Jeg har været så heldig at være ret meget sammen med Jens et stykke tid over sommeren her, og det har været rigtig herligt. Jeg har også hans søde kone imellem, men det er vist med Jens. Men han fortalte mig, at han havde været sammen med en af sine venner i København, som har kendt ham i rigtig mange år. Her for et par dage siden. Og I ved jo, hvordan som Jens er blevet opereret for kræft og nu får kemo. Jeg synes, han klarer det fantastisk godt. Og jeg ved også, at i den periode her, har oplevet, hvordan han har fundet kraft og styrke i at søge i ordet og søge til Jesus. Og det er så meget, så den ven her, uden at vide det, så siger han på Jens, så siger han, hvor får du det kraft fra? Mediterer du, eller hvad laver du? Og så havde Jens jo mulighed til for at så fortælle ham om, hvor det var, han fandt sin styrke hen. Er det ikke rigtigt? Så det vil sige, det han putter ind, det bliver ligefrem synligt. Det han har puttet i sit hjerte, det er sådan en kraft, så det bliver simpelthen synligt for andre mennesker. At
Han har altså gjort et eller andet, som gør, at han stråler nu i kraft. Selvom han, man kan sige, rent menneskeligt set og fysisk set, der kan man sige, der er han jo syg, eller har været det, men han har fyldt sig op med en kraft, der er langt større, og en tro og en håb, og en forventning om, at når Gud har sagt det, så kan det også lade sig gøre at komme igennem her og helbrede i Jesu navn. Så det synes jeg bare, at det var et fantastisk vidnesbyrd, der passer rigtig godt sammen her, fordi hvad er det, vi fylder i? Det er jo så også det, der kommer ud, når vi står i svære situationer. Så det ligefrem stråler. Salme 103, vers 5, så står der sådan her: Han mætter dit liv med gode gaver. Du bliver ung igen som en børn. Og hvis vi lige går lidt længere ind i det, så står der faktisk, at han mætter dit liv med gode ting. Altså, når man går lidt ind i grundteksten. Og det hebraiske ord for ting, det er ord. Og det hebraiske ord for ting, det er sådan frem og tilbage. Fordi hebraisk er faktisk på 1000 år, hvor vores ord er jo, eller vores sprog er mange flere år. Så derfor så er der tit, man skal ind i grundteksten for at finde ud af, hvad har de egentlig vildt med det her. Det er jeg ikke sådan helt, men jeg kan godt sådan kigge lidt ind i det ved at have nogle leksikon på computeren og sådan noget, men det er i hvert fald rigtig spændende at begynde at gå lidt ind i dybden af teksten også. Det vil sige, når vi siger det, der har rod i Guds ord, eller på en anden måde, når han giver dig ordene til at få løst de ting, han allerede har gjort mulige, og som han allerede har lovet, så er det, at han kan mætte dit liv med gode gaver, med gode ting, som forløses med hans ord i din mund. Og for at gå lidt med ind i det, så står der i Ordsprogenes bog, det er jo en rigtig spændende bog, der er meget visdom i den. Man kan faktisk godt tillade sig at kalde det visdommens bog, der er meget livsvisdom i den. Men der står i kapitel 18, vers 21, liv og død er i tungens vold. De, der er venner med den, nyder dens frugt. Og igen, hvis man går ind i det teksten, så kan man se, at faktisk at liv og død er givet i dine hænder. Eller måske nærmere beskrevet i den sammenhæng, det er givet til det, du siger med din mund. Det har rigtig stor betydning. Det er tungen, det handler om. Og vi var netop inde og kigge på før, at det her med at bekende til frelse, det vil sige, allerede her kan man se, hvordan der er forskel på liv og død, når om man bekender Jesus, eller man ikke bekender Jesus. Og det er med tungen. Man kommer i livets bog. Han sætter sig altså simpelthen foran liv og død. Og så siger han ovenikøbet, så vælg det livet, jeg har gjort det tilgængeligt for dig. Du må vælge. Du må vælge Gud, og du må vælge liv. Han har valgt dig helt fra før verden blev skabt, men du må vælge at tage imod det, han har gjort. Tag beslutningen, jeg vil tale liv, jeg vil tale velsignelse. Fordi det, som det står her, liv og død er i tungens vold, eller i tungens magt. Al liv, død, forbandelse og velsignelse, det følger efter det, vi siger. Vores liv, det følger efter det, vi siger. Hvis man skal sige det meget enkelt, så kan man sige, at det, du taler af det, det er det, du ser frugten af i morgen. Det ved godt, det er meget forenklet, men alligevel, det er sådan lidt det billede, jeg gerne vil have i for fat i. At det, vi taler af det, det er det, der sætter vores retning for vores videre liv. Så vi må selv blive venner med den mund, hvis man skal sige det for eksempel den måde. I Matthæus 12:33, der står der sådan her. Tag et træ. Enten er det godt, og så er det frugt også godt. Eller det er dårligt, og så er det frugt også dårligt. For et træ kendes på frugten. Så står der så videre. Øjløgning, hvordan skulle I som onde kunne sige noget godt? For hvad hjertet er fyldt af, løber munden over med. Og så står der, et godt menneske tager gode ting frem af sit gode formål. Men jeg siger jer, på dommens dag skal mennesker aflægge regnskab for hvert tomt ord, de har tænkt. På dine ord skal du frikendes, og på dine ord skal du fordømmes. Og så er det jo, hvilken frugt, der kommer fra vores tunge, og hvad det er der i hjertet, som jeg allerede nævnte før. For eksempel lige nu, hvis jeg bare skal give det eksempel. Sidder du lige her nu og vælger og holder øje med mig, om du kan finde nogle fejl, sådan så du kan sige til mig, at det her det er galt. Eller sidder du med et åbent hjerte. Forventer, at når jeg siger det her, så er det for Gud, og derfor så vil du gerne have fat i det, og derfor tror du også på, at det vil gøre en forskel. Jeg siger ikke, du gør den ene eller anden ting, men så kan man sidde med forskellige motiver og forskellige. Ja, det også afhænger så også af, hvor meget du kan modtage. Det kan være, at du sidder og tænker, det er nok, det er noget, jeg selv finder på. Men så må du godt få min skriftsteder bagefter, så kan du se, at det er altså ikke noget, jeg har fundet på, men det er noget, der står i Bibelen, som jeg så bare har fået lov at sætte sammen. Men man kan sidde med forskellige motiver, afhængig af, hvad der er i hjertet. Hvad er det, du forventer, hvad du kommer og gerne vil have fat i. Når jeg taler det, Guds ord, så står der, at jeg skal frikendes. Hans ord i min mund. Vi har givet sproget til at kommunikere med, så vi kan snakke sammen. Men lige så meget, eller måske endnu mere, for at vi kan, som Bibelen siger, vi kan løse, og vi kan binde, vi kan bygge op, og vi kan rive ned. For at vi kan tale liv, eller vi kan tale død, afhængig af, hvem vores tunge tilhører. Vi forløser igen, som jeg sagde før, vores tro med munden og med vores handlinger. Og hvis jeg lige kort skal sige troens vej, så må jeg sige, først så hører vi.
så tænker vi, så begynder vi at tale, så handler vi på det, så bliver det til en vane, og så bliver det til en livsstil. Så det er sådan lidt troens vej. Om du tager det til dig, det her Guds ord, eller hvad du nu læser, du kan også selv læse sammen med Helligånden, eller alt muligt andet, du hører. Alting kan jo blive tro på en eller anden måde. Men vi kan vælge at tage imod Guds ord på den måde, hvor vi lytter til det. Vi begynder at meditere og tænke over det. Vi taler det, vi handler på det, så bliver det til en god vane, og så bliver det så til en livsstil, den måde du lever på. På dine ord skal du frikende, står der så. Så sig ikke, at ord ikke har betydning. Og det er Jesus selv, der siger det her. Ved dine ord bliver du retfærdiggjort. Det var det, der skete, da David tog Jesus. Ved dine ord. Din tro og bekendelse på, at Jesus er Guds søn. Men samtidig, så kan du også hive til dig eller skubbe væk fra dig de ting, som du egentlig kan fri af. Så tænker du Guds ord, hans ord i din mund, så vælger du livet, så vælger du Gud, så vælger du hans velsignelse. Fuldstændig ligesom Jesus. Det er egentlig ikke så fremmed, hvis vi kigger på hans liv og hans måde at vandre her på jorden i de 3 år, cirka 3,5 år. Han hørte, hvad faderen sagde. Han stødte ud alene, lyttede, og så sagde han det samme. Han så, hvad faderen gjorde, og så gjorde han det samme. Og det er jo det, han ønsker, at vi kan gøre. Det behøver ikke at være så svært. Det er jo det, han siger til dig og mig. Gør det som Jesus. I Esajas 57:19, så siger Gud sådan her, jeg skaber læbernes frugt. Altså det, der kommer ud af. Så hvis du taler hans ord, så skaber han frugt. Det er noget. Det er sådan, du vælger hans vej. Hvis tager hans ord, så han får frugt med dig. Lyt, tænk, taler han. Vi hører, vi modtager, eller vi afviser. Vi vælger hans ord, og så taler vi det. Og det er det, du siger hele tiden. Nogle gange så kan vi godt tænke, det er jo lidt nemmere, når vi er samlet her. Ikke? Også vi tror sådan, alle sammen tror jeg på Jesus. Så kan det godt være lidt nemmere at tale tro og holde sig lidt til det, Guds ord siger. Men det er rigtig vigtigt, at det er det samme, du tænker, når du kommer hjem. At det ikke kun er sådan, at vi er sammen med Lena Grine, eller der siger fromme venner, eller hellige venner, eller hvad vi nu kalder det, eller bare brødre og søstre, eller hvad vi nu kalder hinanden. Der er det nogle gange lidt nemmere, men det er rigtig vigtigt, hvis vi har Guds resultater, at vi taler det samme, når vi går ud af døren. Din ord bringer dig hen, hvor du taler gennem hele døgnet, gennem hele ugen. Og et eksempel på det fik jeg faktisk et toppe for, da jeg var hernede her forrige uge. Han fortalte, at han har jo flere kirker på en eller anden måde. Han har både en tirsdagskirke og en torsdagskirke, og så har han også en stor kirke om søndagen. Men torsdagskirke, det er nogle lidt ældre folk, som han samler i et distrikt i Budapest. Og der er en dame, som er kommet gennem et stykke tid. Og i starten, da hun begyndte at komme, der havde hun bare grebet det her med, hvor vigtigt det var, det hun sagde. Hun havde rigtig mange skavanker. Hun var fejlet næsten alt muligt, man kan finde på. Men hun blev også helbredt for så mange ting. Og hun talte i overensstemmelse med det, som Gud sagde. Hvorfor det så ændrede sig, det ved jeg ikke. Det ved han faktisk heller ikke. Han prøver bare på at hjælpe hende på vej. Men hun begyndte at bekende alle de ting og trække de sygdomme til sig igen på en eller anden måde i det, hun gjorde. Og man kan bare sige, altså, det er simpelthen trist at se på, for man kan bare se, hvordan der er forskellige andre ting, som er tilbage. Guds ord siger også, at troen kalder på det, der ikke er til, så det bliver til. Så har du tro for at blive syg. Ja, men vi kalder på det, der ikke er til, så det bliver til ifølge Guds ord. Og så vil det manifesteres i den her fysiske verden. Det er en åndelig realitet, hvis vi læser i Bibelen, at vi er helbredt ved Jesus år. Det er datid. Men for at det kan blive en realitet her på jorden, så må vi gribe løfterne i tro og blive stående på dem. Selvom omstændighederne de viser os noget andet eller siger noget andet. Vi tror, derfor taler vi. Igen, din mund giver retning for livet, eller din mund bringer dig hen efter, hvad du taler. Det er ligesom en GPS. Det siger dig til højre, dig til venstre. Den sætter retningen, og på det samme måde sætter din tunge retning for livet. Vi kan tale forbandelse, eller vi kan tale velsignelse, og det var det, vi egentlig talte om sidste søndag, hvor vi var inde på begge dele. Du kan kalde for det ene, eller kalde for det andet. Vi er sat, og det er vigtigt, vi er sat fri af forbandelsen. Og der er egentlig kun velsignelsen tilbage. Men vi kan hive den til os, selvom vi kan fri af den, fordi vi går og kalder på det. Og det kan foregå så længe som, at Satan er denne verdens gud med lille g. Han vandt retten til at herske her. Og lige så længe han på en eller anden måde har indflydelse på jorden, så vil vi blive udfordret til at kalde på det, vi ikke kan fri af. Jeg kan ikke forstå, hvorfor der sker så mange forfærdelige ting omkring mig. Sygdom, død, ting går i stykker, ting bliver væk. Jeg kan aldrig finde mine nøgler. Jeg vil hele tiden uvenner med folk, jeg mister modet. Eller nu er det snart en forældretid, og hver eneste vinter plejer jeg at blive syg. Jeg har en kollega, der altid siger, jeg får altid ondt i halsen om vinteren. Min hovedpine, min forkølelse, jeg ved, tag din mundstemperatur. Hvad er det, du kalder på? Forventer du altid det værste? Eller forventer du det
alle de her fantastiske ting, som Gud har lovet. Nu er det jo gået godt så længe, så nu må det da snart vende. Sådan skal det ikke være, vel? Jamen, jeg er ikke blevet helbredt, selvom der er blevet bedt for mig. Det tænker man jo også. Men stop lige et øjeblik. Det er jo ikke sandheden. Sandheden det er ikke Guds ord. Den siger, du er helbredt. Faktum er, at du har nogle symptomer i din krop. Men det er jo derfor, jeg taler tro. Det er jo fordi, jeg ved, at jeg har en højere sandhed. Jeg har Guds sandhed, som siger, at jeg er helbredt, og det er den, jeg holder fast i, i stedet for at holde fast i min sygdom. Og det er det, Gud han kan give os kraft til. Jamen, jeg er jo nødt til at beskrive, hvordan og fortælle, hvordan det virkelig forholder sig. Jeg må arbejde med det, der sker. Ordsprogenes bog 6.2 siger, du er bundet af, hvad du har sagt. Så hvad er det for resultater, vi gerne vil have? Det vi føler eller mærker, eller er det det, Guds ord siger? Han har lovet, og han har gjort det muligt. Man kan sige det på en anden måde, så sådan skal bare lige... Gud, han genopretter. Ham, som har skabt dig, han kan også køre dig tilbage til oprindelsen. Verden, den behandler symptomerne. Gud, han skaber, og verden, den lapper. Gud, han gør nyt, men verden siger, du må leve sådan, som du er. Eller lære at leve med det. Gud, han siger, jeg sætter dig foran livet og døden. Vælg dig livet. Han siger faktisk i Job, lad det svage sige, jeg er stærk. Lad det svage sige, jeg er stærk. Det er lidt på en eller anden måde modsætningsfyldt. Men det er jo det, sådan man griber fat i Guds ord. Lad den svage sige, jeg er stærk. Eller faktisk det danske oversættelse siger, selv svæklingen skal sige, jeg er en helt. Det synes jeg var også lidt sjovt at sige. Det er også den engelske, den er meget præcis sådan i det. Han fylder min mund med gode ord. Jeg troede, det fortjente jeg. Og jeg talte det, mit hjerte var fyldt af. Det første, der kom ud af min mund. Jeg vil godt fortælle jer et eksempel på det. Jeg er jo heller ikke perfekt til at kunne de her ting her, men jeg øver mig rigtig meget på det. Og jeg kan godt lide at træne. Og indimellem så var man nok ikke nok op, og så sker der nogle ting med ens muster, sådan, så det ikke føles ret rart. Og det oplevede jeg i mandags. At der var nogle muster her mellem ribbenene, som fiberspejlen eller sådan et eller andet. Og det gjorde simpelthen så ondt med det samme. Så jeg kunne ikke engang løfte den vægt over pladsen, jeg stod med. Men jeg sagde ikke af. Jeg bed sådan i mig så godt jeg kunne, og så sagde jeg bare, tak Jesus. Og så gik jeg over til Josefine alene, og så sagde jeg, det er godt lige bede for mig. Og så talte jeg ikke mere om det. Jo, det er lidt det forsvandt ikke med det samme. Men allerede efter 2,5 dage, så er det fuldstændig lækkert at træne, som jeg har kunnet hele tiden. Det er jo ikke normalt, at man får fyldespring, der forsvinder på 2,5 dage. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skulle gå 2,5 dage. Jeg ved bare, at jeg vil sætte fuldstændig fri af det. Samtidig, så står jeg i den realitet, at jeg har en tand, som generer mig rigtig meget. Jeg render ikke rundt og siger af. Jeg har en enkelt et par gange her, da vi var jo været nødt til at tage en penge. Det plejer jeg ikke. Men ellers, så står jeg faktisk tro på, at Gud har sagt, at han vil gøre mig rask. Så kan jeg også gøre mig til rask. Så det er jo paradokset, man på en eller anden står i. Men jeg holder fast i det, som Gud har sagt. Jeg er helbredt i hans sorg. Jeg fornægter ikke sandheden, sådan som jeg føler det. Men jeg hiver fat i den sandhed, som er langt større. Og hvad er det så, hjertet kan være fyldt af? Jeg vil bare nævne på skriftstedet, for ikke at sige, hvad jeg snakker om det, men hvad er det egentlig? Det er for eksempel salme 103. Min sjæl pris Herren. Alt I måske prise Herrens hellige navn. Det er jo et valg. Selvom jeg har ondt, så vælger jeg at sige, halleluja Jesus, du er fantastisk. Min sjæl pris Herren, og glem ikke hans velgærninger. Og velgærninger er en del af det, det er jo netop at blive helbredt. Han tilgiver al min skyld. Han tilbreder alle mine sygdomme. Han udfrier mit liv fra graven. Han kroner mig med godhed og mærkelighed. Han mætter mit liv med gode gaver. Mætter, det er altså en god ting, er det det? Det kan godt være mæt. Okay? Nå, det er ikke. Det er godt lide mad, så det bliver sådan en god mad. Nå, det er bare mig så. Han mætter mit liv med gode gaver. Og du bliver ung igen som en ørken. Og i Isaias 53, det var mine sygdomme, han tog. Det var mine lidelser, han bar. Og vi regnede ham for en, der var ramt og slået og plagede af Gud. Men han blev gennembordet for mine overtrædelser og Gud for mine synder. Han blev straffet for, at jeg kunne få fred. Ved hans sorg er jeg helbredt. Vi flappede om som får. Vi vendte os hver sin vej, men Herren du ikke vores sky ramme ham. Det er det, der skal strømme ud. Halleluja, Jesus, du har taget mine sygdomme. Ikke? Han har givet mig gode gaver. Han blev slået og ramt, så jeg kunne være fri. Eller i salme 91, at jeg mætter ham med et langt liv, og lader ham se min frelse. Det er det, der strømmer ud. Halleluja, det er det, hjertet strømmer over med, og så bliver det, vi kommer til at se det Gud har tænkt i stedet for det, som fjenden prøver at trække os ned i. Der er en vej. Der er lys for enden af tunnelen. Der er muligheder. Der er håb. Det gamle, det er forbi. Det siger Bibelen også. Og når nyt er blevet til, så vælger det nye. Du kan bruge din mund til at velsigne. Eller blandt både dig selv kan du trække det ene over, eller du kan afvise det. Men det kan også være andre. Jeg hørte bare sådan et sjovt eksempel fra Kenneth Copeland her, tror jeg det var den anden dag. Det var i en kirke, det er selvfølgelig ikke her. Altså det er ikke her jo. Det er bare så lidt.
Der var dem, som plejer at gå i kirke, og så var der dem, der kom en gang imellem. Og de dukkede som regel op, sådan, ligesom der bliver Hans Berntsen eller sådan noget, ikke? Og de her faste, de så på dem, som kom sådan en gang imellem, og så siger de plejer jo at komme. Hver gang der kommer sådan en prædikant der, så kommer de, giver deres liv til Jesus, og så er de der i 3 uger, og så sætter de dem med igen. Hvad gjorde de med deres ord? De var døde af tungens vold, tror du ikke det? Eller bakkede de dem op i deres beslutning om, at nu de vil faktisk gerne? Eller skubbede de dem ned ad bakken, så de kommer endnu hurtigere til at falde igen? Ikke? De var med til at bygge noget dårligt op over de her mennesker, i stedet for at bygge noget godt op. De gennemfører, de kan de der. Nu vil de igen, og halleluja, vi vil sige, og vi bakker dem op, ikke også? Det var ikke her, det husker i ordning, ikke også? Så gør vi ikke her. Yes. Bibelen siger, at der kan ikke komme salt og fersk vand af samme kilde. Den siger også i Jakob 3, der taler om tungens magt. Der står et lille ror, kan styre et stort skib. Der står også et lille bitte gnist, det kan sætte verdens største skov i brand. Der står sådan, og sådan er det også med vores tunge. Man kan tæmme vilde dyr, men kan man tæmme tunge? Man kan ikke alene, men man kan sammen med Helligånden. Og jeg vil godt fortælle jer en oplevelse, jeg havde for en del år siden, hvor jeg sammen med Helligåndens opdragelse, eller hvad man nu vil kalde det. Jeg har aldrig oplevet det sådan før eller siden, men jeg oplevede virkelig, at hvis jeg kom til at sige et grimt ord, sige et bandord, ikke fordi jeg havde storbander, som jeg plejer at sige, men der kunne godt komme til et grimt ord gang med. Så oplevede jeg virkelig som om, at jeg fysisk kunne mærke, at det skulle jeg bare slippe. Der var ikke nogen mennesker, der kom og sagde til mig, Jens, det må du ikke. Jeg tror ikke på menneskers overbevisning, jeg tror på Helligåndens overbevisning. Og det oplevede jeg. Og efterhånden så tror jeg, at man kan opleve det, når man ligefrem kan mærke det. Men så kan det også være på andre måder, men jeg slap det. Og hvad er det egentlig at bande? Det er jo egentlig ord, som kalder på forbandelsen. Jeg kommer til at tænke på det, jeg sagde, at jeg giver det et eksempel. Det er jo egentlig ord, som kalder på det, som vi kan fri af. At bande er at kalde på forbandelsen. Og det er jo ikke særlig smart. Vi køber fri af en forbandelse. Hvorfor gå og kalde på den så? Det var sådan, han overbeviste mig. I Jakob 3:2 står der og siger, hvis I ikke fejler i tale, hvis en ikke fejler i tale, er han fuldkommen og kan tøjle hele sit liv. Og det er jo det her med, at Jesus sidder ved rettet. På turen, gennem livet, og lad ham hjælpe en, så man kan navigere gennem livet. Lad ham hjælpe en til at tale i overensstemmelse med det, han har givet os. De mægtige løfter. Hold fast i dem, selvom det ser anderledes ud. Lad være med at lytte til, hvad vores krop den siger, vores følelser siger, men hold fast i det, Guds ord siger. Så er det, vi kommer sejrende igennem. Og det er ikke bare sejrende, men mere end sejrende, står der faktisk i Bibelen. Hvordan man så gør det? Vi må kende til dem, vi må tro dem, vi må tage dem til os, og så kan vi plukke frugterne af dem. Der er mega mange frugter i den Bibel her. Og vi kan få løs velsignelsen, og jeg vil gerne sige et par ting sammen med jer, for der står i Salme 107:2. Lad Herrens løskøbte sige. Er vi løskøbte? Og Jesus betalt for os? Så er vi løskøbte. Så der står her, lad Herrens løskøbte sige. Og så vil vi jo sige det her sammen med jer, for det er vi er løskøbte. Jeg er velsignet. Jeg er helbredt. Ved Jesus sår. I skal ikke sige det. Det er ikke sådan. Jeg har favør. Jeg er fri. Jeg er stærk. Jeg har Jesus sind. Jeg er en overvinder. Jeg er velsignet i Jesu navn. Amen. Det er nogle af de gode bekendelser.